De var rigtig gode. Giv dem en til hold. Nu bliver der en lille pause på små 10 minutter, hvor ungdomsskolen kommer og underholder. Tag godt imod dem. Dramaholdet. Ungdomsskolen, det gør noget. Stormen som er på vej. Lidt ind over mig. Jeg frygter lidt det værste, men jeg håber på, at hvis det sker, så går det nok alligevel. Og jeg mærker, at jeg lever lidt endnu.
tusind timer på at tænke på dig. Nu står jeg her, men tør ikke at spørge, om du også tænker på mig. Tæt op på mig. Hvor mange smil skal jeg sende til dig, før at du vil forstå, at jeg kun tænker